igen sådan lidt, jeg ved godt, det er lidt stereotypt at sige, men i gamle dage på landet er ikke tre generationer under samme tag. Forældregenerationen, der arbejdede, og som selvfølgelig tog sig af børnene, men også tog sig af deres egne forældre. Og så gik der en generation, og så var børnene blevet forældregenerationen. Så var det dem, der har overtaget gården og stod for det, ikke? Og forældrene var rykket op på loftet eller aftægtsboligen, ikke? Og så kørte det en gang til. Ikke? Sådan er det ikke ret mange danskere, der bor mere. Men vi har stadigvæk tre generationer under tag. Nu er det bare velfærdssamfundets tag. Og så har vi stadigvæk det der, om det er det individuelle i forhold til det kollektive, kan få det til at fungere. Ja, og nogle af de ting, der ligger i det, jamen vi er der, sikkerhedsnet og velfærdsydelser, de er der igennem hele livet, det er det, figuren illustrerer. Ikke? Det er, man kunne tænke det egentlig som en slags forsikring. Eller vi bruger jo også nogle gange billedet af sikkerhedsnet, ikke? Som at, jamen, det er der. Vi bidrager til det, vi ved ikke helt, hvor meget vi kommer til at bruge det. Men det er en ret god forsikring at have at kunne komme på sygehuset, hvis man bliver syg. Eller man ved, der er i hvert fald en bund under den levestandard, man kan få, når man bliver gammel. Og det hænger også sammen med opbakningen, at selvom man ikke lige bruger velfærdssamfundet der, jamen, så kan man se, at der er en mulighed for, at komme til det på et tidspunkt. Det er jo lidt igen forsikringsanalogien, der ligger i det. Så hvorfor er det her opstået? Ikke? Fordi hvorfor er det, at vi vil bakke det her op? Altså hvorfor er det dem midt i, vil betale skat? Der får de jo ikke noget ud af det. Så man kunne sige, at alle mellem 30 og 50, sådan lige bare lidt groft sagt, hvorfor siger det ikke, glem det? Det gør det jo nok ikke, fordi de har tillid til, at systemet også er der, når de skal bruge det. Og de har også dem, der har nogle af børnene, synes jeg også, det er meget godt, de kan komme i skole. Ikke? Så tillid, forventninger er en væsentlig del af det. Men man kan også diskutere, om der er andre ting. Nogen har været fremme med, at nordiske folkefærd, det er et særligt folkefærd med særligt stærke kollektive normer eller præferencer. Jeg ved ikke, den køber ikke selv så voldsomt stærkt. Det er selvfølgelig fristende at ligesom sige, at vi har noget i generne, som gør, at vi er mere kollektivt orienteret end alle de andre. Nogen har endda været ude i, at det var noget, vi lærte, da vi var vikinger, fordi hvis ikke man holdt sammen, når man er på togt, så gik det galt og sådan noget. Der er måske trukken lige til stregen, den der slags ting. Så er der nogle andre forklaringer, der siger, at det har noget historisk baggrund, er egentlig vokset ud af landbrug og fiskeri, hvor man jo historisk har haft kollektive ordninger i lokalsamfundet. Fordi man ved, at det kunne gå galt for den enkelte, og så var det vigtigt at stå sammen. Vi ved jo også i Danmark, at man tidligt fandt ud af, at landbruget det var vigtigt at arbejde sammen med rige og andelsbevægelser og alle mulige ting. Og det er faktisk også historisk sådan, at nogle af de velfærdsordninger, de har faktisk meget stor støtte fra blandt andet landbrugskredser osv. Så der er sådan nogle historiske ting. Og der er også nogle forklaringer, der siger, at netop fordi vi er et lille, nogle små samfund, der er meget åbne, så er der sådan en nærmest darwinistisk, at hvis ikke vi kan finde ud af at arbejde sammen, så har vi bare været en del af Tyskland. Ikke? Så det kan også være, det er en del af det. Det kan man diskutere. I hvert fald kan man sige, at der er enormt bred politisk opbakning til det. Selvfølgelig har vi variationer politisk, skal vi stemme på forskellige partier. Men alligevel, hvis man spørger alle politiske partier, så er der ikke nogen, der for alvor sådan, vil afmontere velfærdssamfundet. Ikke engang Liberale Alliance vil sådan for alvor køre sådan en hård nedskæring. Og masser af spørgeskemaundersøgelser og sådan noget bekræfter det. Ja. Så kan man diskutere, at det blev lidt mørk. Jeg smækker lige dem alle sammen op, så jeg ikke render hop her. Man kan tænke i forskellige dimensioner her. Man kan tænke på, hvordan vi er som personer. Altså, er vi fuldstændig 100% egoistiske og kun tænker på os selv? Det er sådan et yderpunkt, ikke? Og det andet yderpunkt, det er, at vi er altruister. Vi tænker kun på helhed. Ikke? Og vi offrer os selv, hvis det er til helhedens bedste. Man kan sige, hvis vi alle sammen var altruister, så var der ingen problem med de her kollektive hensyn, fordi så var der ingen konflikter. Det er måske at gøre os lidt bedre, end vi er, tror jeg, at vi alle sammen er altruister, men vi er måske heller ikke egoister. Vi er måske sådan midt imellem, det kalder man også nogle gange reciprocitet. At man egentlig spiller ud med, lad os bare sådan lidt enkelt kalde det gode. Og hvis man bliver mødt med det gode, så bliver man ved med at opføre sig ordentligt. Vi er de fleste af os opdraget til at være over for andre, som vi synes, de skal være over for en selv. Og sådan noget. Det har lidt af det der i det. Ikke? Så man føler en
et ansvar, men man føler også en eller anden form for gengældelse, at hvis en af jer har hjulpet mig i en situation, og så lige pludselig om 2 år det er det modsatte, jamen, så forventes det, at jeg hjælper, hvis jeg kan. Sådan at man lidt giver og tager balance i det. Men sådan der er nogle gange mellem betinget og ubetinget reciprocitet. Den betingede det er, at man har den der meget stærke sammenknytning for nogen, man kender meget godt, og dem vil man nærmest gøre alt for. Og ubetinget det er, at jamen, hvis man bliver mødt med det gode, så spiller man også tilbage med det gode. Der kunne ligge en lille distinktion her, for eksempel i forhold til indvandring, at jamen, så bliver det en dem og os distinktion, og det er en betinget reciprocitet, man ligesom tænker, at det skal vi bevare for dem, der er etniske danskere, eller hvad det kunne være. Det kan ligge i sådan nogle ting. Så det er den ene dimension, det her. Den anden, man kan sige, det er sådan politisk. Det ene der, man kan tænke, en masse filosofer har tænkt på det her, ligesom tænkt, jamen, vi skal bare have nogle, vi skal sådan nærmest før Rawls for eksempel snakker om, nærmest træde helt ud af verden, og så se på, hvilke institutioner skulle lægges ned, så den verden bliver et godt sted at være. Ikke? Og så kunne vi starte, når vi har bestemt dem. Ikke? Så det er sådan lidt, hvad kan man sige, ja, i hvert fald filosofisk lidt urealistisk. Og så den anden, det er det, man kan sige, det politiske, det er den hårde realitet. Det er det, vi skal blive enige om, det skal gennem en politisk proces. Så politikerne skal tage det op, det skal i Folketing eller EU-parlament eller hvad ved jeg, og så får vi nogle beslutninger. Ikke? Og så har vi egentlig, hvis vi kombinerer dem, ikke, så har vi sådan et kryds her, ikke, et spørgsmål om, jamen, hvad er det for nogle, hvad andet er vi som mennesker, hvilke holdninger og værdier har, hvor ligger vi på den her skala, og hvor ligger vi på, om vi har ligesom cementeret det ind i nogle institutioner, eller vi har løbende, at det er noget, vi skal tage stilling til via det politiske system. Ikke? Ja, der må sige, jeg har allerede sagt det, hvis vi alle sammen er altruister, så behøver vi ikke at diskutere det her, fordi så er ligesom oplagt, så er vi født til kun at tage de kollektive hensyn. Så det er mere interessant, hvis vi er heroppe i et eller andet sted her, hvor vi ikke er 100% egoister, men måske har den der reciprocitet, ikke? Og så har vi noget, der politisk skal besluttes, og kan vi få det til at spille sammen, så vi faktisk får taget de kollektive hensyn, altså får valgt B-løsningerne og ikke A-løsningerne, fra mit eksempel. Og det kan man så diskutere, hvad skal til det. Noget af det afhænger selvfølgelig af, hvordan man tilrettelægger politikken. Men de der holdninger, der ligger, det er jo også noget, der kan ændre sig og blive påvirket af, hvordan systemet fungerer. Ikke? Så man kan sige, at holdningerne eller værdierne, det er ikke uafhængigt af den realitet eller de institutioner, den politik, den type samfund, man lever i. De bliver påvirket. Så det kan også kaldes socialisering. Det sker en socialisering gennem opdragelse, uddannelse, lige muligheder, et ikke segregeret samfund. Ikke? Når vi historisk har boet tæt på hinanden, rig og fattig, eller gået i klasse sammen med både direktørens sønner og fiskerens datter osv., jamen så ved man lidt om, hvordan forskellige typer i samfundet de har det, og så tænker man måske mere på helheden, eller har den der reciprocitet. Fordi det bliver ikke en dem-os opdeling. Hvis man bor i et samfund, hvor der er en meget skarp klassedeling, og de rige de bor i et område, og deres unger går i en skole, og de fattige i et andet område og går i en anden skole, jamen så er der ikke den der gensidige forståelse, og så bliver det heller ikke, altså kan godt være meget stærk reciprocitet inden for grupperne, der er bare ingenting på tværs. De må klare sig selv, de rige de synes, at de fattige de er dovne, og de fattige synes, at de rige de bare har stjålet det hele. Og så kan man ikke, altså det er jo, der er en kæmpe litteratur, der spørger, meget fundamentalt spørgsmål. Hvorfor er det ikke sådan, at de lande, der har meget stor ulighed, politisk stemmer for mere omfordeling? Det skulle man jo synes, at hvis man har en demokrati og har meget stor ulighed, så skulle det være meget nemt at formulere en politisk platform, hvor man ligesom siger, vi må have noget mere omfordeling her. Vi må tage fra de rige og give til de fattige. Det viser sig, at det er meget svært. Prøv at se, hvor svært det er at formulere bare noget, der kan minde om velfærdsordninger i USA. Så man kunne sige, at det er en kæmpe altså, hovedbetal i millionvis, der har gavn af det. Og alligevel er det meget svært at lave den der politiske platform. Og det er selvfølgelig, fordi der er en helt anden mindset i ting. Ikke? Og der kan man sige, at så bliver det også selvforstærkende, fordi den måde, vi har indrettet os på med det der universelle, jamen det forstærker de her ting. Ikke? Det fremmer en homogenitet,
det der sag med skolen, ikke? Vi både går som direktør og fisker og lærer og så videre, ikke? Så på den måde så bliver det mere ensartet. På den måde producerer vi noget, der egentlig forstærker opbakningen til det. Ja. Så det med normerne. Man siger nok, eller det er klart, at vi har en stærk arbejdsnorm. Nogle gange siger man også, at det er sådan en protestantisk betinget, at der ligger i den protestantiske tankemåde, at mens man er på jorden, så skal man yde sit. Det kan diskuteres. Måske lige så vigtigt er det, at vi understøtter de her ting rigtig meget. Altså, vores sociale sikkerhedsnet er jo meget generøst i forhold til andre lande. Men det er jo ikke et passivt system. Man kan jo ikke bare gå ind og sige, hit med pengene. Der er masser af betingelser. Og der er masser af teknik i det her, det bliver selvfølgelig også hele tiden diskuteret, ikke? Men betingelserne går dybest set ud på, at vi godt få nogle penge, hvis vi er helt sikre på, at du med et ærligt hjerte leder efter et arbejde og forsøger at blive selvforsørgende. Det er sådan en korte version af det, ikke? Og så er der alle mulige aktiveringskrav og tidsperioder og hvad ved jeg. Men det er egentlig det, der går ud på, ikke? Så det er fordi, vi har ligesom sådan en dualitet, kan man sige, at på den ene side vil vi hjælpe, skal også bare være sikre på, at vi giver hjælp til nogen, der faktisk er sådan, med lidt hårdt ord, værdigt trængende. Ikke? I vil også selv gøre noget, det er dybest set det, vi lidt tester for. Ikke? Og så har vi også en masse registrering, overvågning. Ikke? Og det er derfor, man måske kan sige, at vi er måske ikke bare helgener, der altid gør, som det er bedst for helheden. Ikke? Fordi hvis man tænker på det, i forhold til at få skattekronerne i kassen, så har vi jo et meget detaljeret registreringssystem. Og alt ryger ind på en CPR-nummer, og når det er på CPR-nummer, så ved skattevæsenet det. Så det er ikke noget, vi producerer vildt og voldsomt overfor. For andre vil de jo sige, det er voldsomt Big Brother-samfund, I har lavet. Fordi I kan ikke, altså alt, hvad I gør, det er registreret et eller andet sted. Og det er selvfølgelig fordi, at... Opa. Jeg siger, selv vores kreditkort. Selv dankortet, ja, så er der nogen, der kan se, hvor vi sidst har været. Ikke? Så der ligger også, det kalder man også nogle gange checks and balances, ikke? Altså, der ligger nogle masse kontrolmekanismer. Vi har også et voldsomt kontrolsystem omkring, om offentlige midler bliver anvendt rigtigt. Ikke? Men det betyder jo også, at vi har tillid til, at de bliver anvendt rigtigt. I den amerikanske debat, der takker man jo tit om skatter som altså feeding the beast, siger man. Altså midler, der går ned i... tilbage til et sort hul og forsvinder. Ikke? Der er ingen danskere, der vil drømme om at antyde det, fordi de vil fejret af banen, eller danske politikere, der vil drømme om at sige det, de vil fejret af banen, fordi jamen, det er ikke, at vi kan godt finde nogle hjørner måske, en lille ting, der ikke skulle have været ind over det offentlige, så sådan nogle ting. Men i bund og grund har vi tillid til det, for vi ved, at der er en masse kontrolmekanismer, der tester, var bilagene i orden og alle de der ting. Ikke? Så kan det være, at det enkelte smutter. Men vi har jo også brækker i modellen, ikke? Sort arbejde ligger i alt det, jeg siger, ikke? Rockwool-fondens forskningsenhed, de offentliggør jævnligt analyser af sort arbejde. Der er sort arbejde i Danmark, så det der med, at vi skulle være helgener og bare glad aflevere vores penge ved skattevæsenet, holder ikke helt. Og vi har jo også nogle tendens til, at vi måske ser den der opsplitning i form af, hvor bor vi. At dem med høje indkomster har en tendens til mere at koncentrere sig i bestemte områder og omvendt. Også i skolevalg og så videre. Vi ser små tendenser til, at familier med meget høje indkomster også synes, at deres fantastiske unger ikke skal gå i en kommunal børnehave og sådan nogle ting, og så laver de sådan nogle avantgarde børnehave og sådan noget. Man kan diskutere, hvor store de sprækker er, men det er i hvert fald noget, der er til diskussion. Ikke? Og man kan også diskutere, om samfundet er ved at blive, altså om vi bliver mere individfokuseret. Så at vi måske i den der kunne have før rykke op mere op mod den der kaldte egoisme med hårdt ord. Ikke? Og man kan måske også diskutere, om når vi har lavet et samfund, som hele tiden fortæller os, at det er individet, der har rettighed. Individet har rettighed, individet har rettighed. Så har vi kollektivt hensyn. Men så har vi måske også lidt sået kimen til, at vi begynder at tænke individuelt, for det er det, vi får at vide hele tiden. Ikke? Men vi skal så bare lige have det andet med på plads. Og det er måske noget af det, der bliver rokket lidt ved. En af de ting, som jeg synes er en udtalelse, man tit hører, som jeg synes er lidt interessant, ikke? Det er sådan en rettighedsopfattelse. Man siger, folk siger, nu har jeg betalt skat i så og så mange år, derfor har jeg også ret til, og så kommer der et eller andet. Strengt taget, så er det jo noget vrøvl. Fordi vores samfund er ikke konstrueret på det. Samfundet er konstrueret ved, at efter dine evner, hvor brede dine skuldre, så bidrager du ind i det der system. Men det er dine behov, der bestemmer, hvad du skal have. Er du syg, skal du hjælpes. Du skal ikke hjælpes, fordi du har haft en høj indkomst. Men
Det hører man sådan mere og mere, og det er måske fordi, at den der balance, den rykker sig en lille smule. Når jeg siger lille smule og tegn på sprækker, så er det fordi, at hvis vi kigger på det politisk, altså, der er sket en masse ting i detaljniveau omkring vores velfærdssamfund løbende, men i det store billede, det er det samme i dag, som det var i 1980 for eksempel. Men vi kan vel altid diskutere, om det vil være anderledes om 10 år eller 15 år. Men det har vist sig meget robust indtil nu. Ikke? Men nogle af de ting, som der presser os, ikke, det er jo, at jamen, er vi på vej mod mere markedsbaseret. Så markedsmagt, det er jo noget, det, der diskuterede i forhold til finanskrisen. Ikke? Er der sluppet nogle kræfter fri, som gør, at de institutioner eller den type politik, eller hvad det nu er, der støtter de kollektive hensyn, at de bliver presset af de her ting. Og individualisering har jeg nævnt, man kan sige krydsfeltet mellem individualisering og så globalisering. Og måske noget af det, der virkelig sætter det under pres, ikke? Fordi globaliseringen gør lige pludselig, at der kommer nogle andre mekanismer ind over. Sådan et meget konkret eksempel er beskatning af virksomheder. Så siger vi har et højt skattetryk, vi skal beskatte, for vi skal finansiere vores velfærdssamfund. Det inkluderer også, at vi beskatter virksomheder. Okay, så kommer jeg lige pludselig, at nu kan virksomhederne nemt flytte over landegrænserne, og deres produktion kan meget nemt flytte. Og så er der argumentet, at hvis vi beskatter for hårdt, så flytter virksomhederne væk fra os, så vi sætter skatten ned. Det tænker de andre også, og så sætter de også skatten ned. Jamen, så bevæger vi os faktisk fra B til A i mit eksempel. Ikke? For det var egentlig smartest for alle lande at beskatte virksomheden på et rimeligt niveau, og ensartet, så de fik nogle penge i kassen. Men nogle lidt land, der tænker, for eksempel Irland har været meget dygtig til det, ikke? Tænker, vi sætter lige skatten lidt længere ned, fordi så kommer de over til os. Og det kan de andre selvfølgelig ikke sidde og kigge på, så sætter de også skatten ned. Og så kører vi, det kan man også gå en gang skattekonkurrence, ikke? Så kører vi ned til, at vi nærmest ikke beskatter de her virksomheder. Så kan man spørge landene, hvad fik I ud af det? Ja, vi bevæger os fra, at i midten af 80'erne, der var det gennemsnitlige virksomhedsbeskatning 50%. Nu er det nede omkring 15%. Ikke? Hvad fik vi ud af det? Ja, vi har stadigvæk den samme skat, så det flytter sådan set ikke noget i forhold til, hvor virksomheden placerer sig. For bare færre kroner i kassen. Så det var egentlig, at det, der så smart ud fra det enkelte lands synspunkt, det producerer noget for helheden, som er en dårlig idé. Fra B til A. Det er så der måske EU kunne komme ind og ligesom sige, at vi er nødt til at have nogle spilleregler på det her. De har faktisk lavet nogle spilleregler, for eksempel omkring beskatning af kapitalindkomst, for at bremse nogle af de her negative spiraler. Men det kan vi diskutere, om det er nok. Og så er skrevet her, underminering af kollektiv hensyn. Altså, man kan sige, forløbet før finanskrisen, vil mange vel sige, at det var et eksempel på, at altså, der fik markedskræfterne frit spil, og det individuelle kom meget i fokus, og derfor kom det kollektivt under pres. Og man kan også diskutere det i forhold til alle miljø- og energispørgsmål, at vi har nogle, og jeg har hørt om det, ikke? Vi har nogle problemstillinger. Det er jo ikke sådan, at vi ikke gør noget, men det er stadigvæk et stykke vej til at gøre det, som egentlig ville være det kollektive hensigtsmæssige i forhold til de her ting. Ikke? Og er det noget, der får svære kår, fordi at markedskræfterne er blevet stærkere, blandt andet på grund af globalisering, og tingene nemmere kan flytte sig, så har vi den der... vi synes egentlig, det var en god idé, men det er bare ikke os, der skal gå for os, tænker de alle sammen, og så bliver vi fanget af det spil. Ja. Lige til sidst, i forhold til finanskrisen, sagde det også lidt indledningsvis, så er det faktisk meget interessant, at de nordiske lande, vi er bestemt også ramt af krisen. Det er selvfølgelig være lidt virkelighedsfornækkelse at påstå noget andet. Men hvis man kigger på, givet hvad der er sket, hvor hårdt lande er ramt, og hvor meget de er bragt ud i tovene, og også har været nødt til at lave sådan voldsomme opstramninger for at ligesom holde sammen på økonomien og holde sammen på de offentlige finanser, så kommer de nordiske lande, og der tænker ikke på Norge, fordi de har alle deres oliepenge, men der kommer Danmark og Sverige ud med meget, meget høje karakterer. Og det er også meget veldokumenteret empirisk, at de lande, der har veludbygget velfærdssamfund, de er faktisk, altså de er lidt mere stabile. De bliver ikke helt så rystet, når der sker noget, når der ligesom er jordskælv i den globale økonomi, fordi vi har de her kollektive systemer, som lidt stabiliserer systemet, og som også betyder, at effekterne på ulighed og så videre, at de er mindre end de andre steder. Jeg siger ikke, at der ikke sker noget, at der er nogen, der bærer en omkostning, når der er krise. Det er det, men alligevel i det der sammenlignende perspektiv, så er vi også mere robuste der. Og det er jo sådan set meget interessant, at ovenpå
et forløb før finanskrisen, der havde det meget individuelt fokus, og så kommer krisen, og så viser det sig, at de lande, der har trods alt en ret bred kollektiv basis, det er faktisk dem, der så bedst kan tåle de her rystelser. Så det understreger måske betydningen af at have en balance mellem de her hensyn. Lige en nørdet figur, bare lige for at underbygge det, jeg sagde. IMF har for nylig lavet en rapport, hvor de ser på, hvor meget landene har behov for at stramme op i deres offentlige finanser for at få styr på deres gæld og reparere problemer fra finanskrisen osv. Og det er altså permanente krav. I kan se, nogle af de fleste lande, det er sådan 5% af BNP eller over. Sammenligningen, efterlønsreformen har cirka givet en budgeteffekt på 1% af BNP. Så, og I ved, hvad der har været en diskussion om det, som skal skaffe 5%, så er der 5% efterlønsreformer. Det er, sådan. Det er ikke helt lige noget, man gør, ikke? Der har vi to dydsmønstre, Danmark og Sverige. Vi har for alle praktiske formål ikke noget behov. Så det understreger det der fra før. Der er nogle lande, der har stor offentlig sektor og alle mulige ting, som vi selvfølgelig kan diskutere, men egentlig meget robuste systemer. Så man kan spørge til sidst, hvad er ligesom, hvad er det missing link her? Og det er det, vi alle sammen gerne vil vide, og så er det jo altid et godt trick. Lad os finde på et navn, fordi vi ikke helt ved, hvad er. Og det kalder man tit social kapital. Og det forbinder sig med tillid og normer, nogle af de ting, jeg har snakket om. Det kan være sådan personlig tillid mellem personer, men det kan også være tillid til sådan generelt tillid og tillid til institutioner, som også taler om, vi har tillid til, at skattepengene bliver brugt fornuftigt og sådan nogle ting. Og det er noget af det kit, der så holder samfundet sammen. Det giver et sammenhængskrav. Kraft, og når man har et højt socialt kapital, så er det også nemmere at træffe de der kollektive beslutninger, fordi man har tillid til systemerne. Man har tillid til, at det er noget, der bliver gjort for at gøre tingene bedre, ikke for at snyde en, eller tage penge væk fra en, eller hvad der kan være af bekymring. Ikke? Og, så socialt kapital forstærker kollektive hensyn, men når man tager kollektive hensyn, jamen, så forstærker man også den sociale kapital. Så på den måde kan det både ligge en god cirkel her, og det kan også ligge en ond cirkel, ikke? Fordi hvis de her ting ikke fungerer, så er man svært ved at tage de der kollektive beslutninger, så får man et mere opdelt, fragmenteret samfund, og så bliver det endnu sværere. Ikke? Så det er måske lidt hårdt at lige sige, at den ene det er USA, og den anden det er de nordiske lande. Men der har sådan lidt af det der element i det, ikke? I forhold til. Og undersøgelser viser jo også, at vi har enorm tillid til offentlige institutioner. Vi har faktisk også, selvom man nogle gange ud af pressen kan få det modsatte indtryk, så har vi faktisk også meget tillid til vores politikere. Ja, det har vi. Okay. Og vi kan også mene forskellige ting om vores politikere. Vi også nok synes nogle gange, at de er en lille smule træge, og de måske hænger lidt fast i startblokken. Men den der figur, jeg viste før fra IMF, den viser jo netop, at danske og svenske politikere har egentlig gjort deres hjemmearbejde i forhold til at reformere velfærdssamfundet af hensyn til flere ældre osv. Så vi lægger ikke en stor regning og venter på os. Vi har fået det gjort. Det måske har gjort lidt hurtigere. Der er nogle detaljer, vi kan diskutere i det, men det blev gjort. Så det er måske også noget af det, der karakteriserer de nordiske lande, at vi har evnen til at træffe beslutninger, når det er nødvendigt. Vi snakker også nogle gange om konsensustradition, at vi har mere, så hygger vi sammen, sætter os sammen, nu må vi finde en løsning, i stedet for at sætte os hen i hver sin ende og begynde at bombardere hinanden. Det er måske igen, eller det er en del af social kapital. Ikke? Så det korte svar på det store spørgsmål, er der plads til kollektiv hensyn i økonomien? Så vil sige, at der er stærkt teoretisk belæg for det, at der er behov for det. Det er ikke ensbetydende med, at der ikke er problemer i det. Det er heller ikke ensbetydende med, at markedet ikke kan løse nogen problemer. Men der er nogle problemer, der ikke kan løse. Institutioner, politik, regler kan reparere på nogle af de her ting. Og vores velfærdssamfund er et meget godt eksempel på, at der bliver taget nogle meget brede kollektive hensyn, og det faktisk sådan, fungerer ganske godt. Tak for ordet. Og aviserne skriver det altid, at en nyfødt giver et underskud. Det seneste tal er omkring 400.000. Og når det står, så kan man jo kun tænke, det må være rivende galt. Det er det faktisk ikke. Jeg kan prøve at forklare det. Lad os nu bare tænke den der kurve, hvor vi havde. Lad os bare tænke på det som, man betaler skat i en periode, og så modtager man noget. Så lad os nu bare gøre det meget enkelt. Der er 100 personer, der betaler en krone hver. Så får vi 100 kroner ind, og så har vi 100 pensionister. De får en krone hver. Jamen, finansministeren får 100 kroner ind, han betaler 100 kroner ind. Der er balance, det er vi enige om.
Hvis du beregner nutidsværdien af, hvad hver enkelt får, så her så starter han med at betale en krone, og så får han først en krone tilbage senere. Det vil være negativt for individet. Okay. Positivt for samfundet. Okay. Hvis nu det er omvendt, hvis man starter med at få kronen, og så betaler en krone tilbage senere, så vil nutidsværdien for individet være positivt og negativt for samfundet. Okay. Så nu kan vi se, at det, for selvom der er balance hele tiden, så behøves det der tal ikke at være 0. Når man når frem til, at det er underskud, så fordi min superfigur der, at det, man får først, det betyder faktisk mere end det, man får senere. Fordi det, man får senere, det får man i sagens natur først senere. Og der er noget diskutering, og det er heller ikke sikkert, at man når at blive 90 år. Så det betyder sådan teknisk, at den sociale kontrakt, vi har, den er, man kalder nogle gange frontloadet. Man starter egentlig med at få meget, inden man begynder at betale tilbage. Og der kommer lige en nørdet svar. Men jeg kan ikke tyde mig, når du spurgt, fordi det er simpelthen meget centralt i noget, jeg laver. Man kan vise teoretisk, at det er en af årsagerne til, at velfærdssamfundet faktisk understøtter, at vi har en høj indkomst. Fordi det virker jo egentlig som en slags lånekontrakt. Man får noget, selvom man egentlig ikke har noget at betale med. Som barn ung. Nu har man i rundetal, at en nyfødt vil give i den der nutidsværdi et underskud på 400.000. Selvom både Finansministeriet, Økonomisk Råd og OECD er alle mulige enige om, der er sådan set balance i de offentlige finanser. Så det er ikke fordi, at vi pengene får sig ud af kassen, eller hvad man kunne finde på at sige. Punkt 1. Punkt 2. Tidligere har det været. Hvis vi går tilbage før tilbagetrækningsreform og velfærdsforlig, så var det sådan, at underskuddet per nyfødt var næsten 1 million. Jamen, der var det blevet for mig det gode. Altså, det var selvfølgelig rart for de individer, der kunne nå at få glæderne uden at betale. Ikke? Så det, der er sket, det er egentlig, at man har flyttet, det bliver lidt teknisk, det her, beklager, man har sådan set flyttet sig 500.000 per nyfødt. Men nu er man sådan set, hvor der er balance, men vi har alle personer har egentlig, det er jo en anden måde at sige det på, alle personer har faktisk en glæde af velfærdssamfundet. Vores system er finansielt robust, sådan som det er indrettet nu med de reformer, der er vedtaget. Og det er der sådan, alle mulige har kigget på det, jeg har også været med, der lavet 1 million regnestykker omkring det, og selvfølgelig er det ikke sådan lige på 25 øren, men det er sådan, der er ikke noget issue der. Der kan selvfølgelig være, at vi ligesom siger, at vi vil gerne have noget mere, endnu bedre sundhedsvæsen, eller endnu et eller andet, så skal vi selvfølgelig finde pengene til dem. Det er en anden diskussion. Ikke? Men det er finansielt robust også, og det er måske nemmest at svare ved selv internationale institutioner, som OECD, IMF osv. siger, at det er det. Så er det første. De nordiske lande er jo interessant af mange grunde i forhold til den udvikling, der har været. Det er jo ikke sådan, at fordi der er tit nogle økonomer eller samfundsforskere, så kommer de til Norden og siger, hvad er det specielle, I gør? Og så begynder de at kigge på skattesystemer og dagpengesystemer og sådan noget. Jamen, noget, et eller andet ligner noget nogle andre steder. Så det er ikke sådan, at vi har et eller andet fuldstændig magisk, vi lige har trukket op af hatten. Men sammensætningen, det er pakken, der gør en forskel. Ikke? Og den balance, den er ikke så nem at kopiere. Det er igen apropos Economist, ligesom meget simpelt. Kunne vi ikke kopiere et eller andet videre? Nej, fordi det afhænger måske en masse historik, institutioner, normer og tillid, og så pakningen af de der ting. Og det er det, vi har set. Det er jo rigtigt også, at jamen, nogle af tingene, Beveridge og sådan noget i England, han grundlagde nogle ting der, som har et meget stærkt universelt træk. Så på den måde kan vi ikke sige, at det var os, der opfandt det. Men det var måske også der videreudviklet eller avanceret modellen, ikke? Og så vel at mærke, at vi har vist, at den kan fungere. Ikke?